Dronningen handler om Anne, som er en meget succesfuld advokat med speciale i især børnesager og familieretssager. Hun er gift med Peter, som hun har 2 tvillingpiger med. Og ind i familien flytter Peters dreng fra et tidligere forhold, Gustav, som har boet hele sit liv i Stockholm, og han skal så bo hos dem. Og Anne indleder et forhold til den her 17-årige stedsøn Gustav med fatale konsekvenser for hele familien. Men på sådan et mere tematisk plan er det en film, der handler om ansvar. Altså, hvilket ansvar er du udstyret med, og hvordan forvalter du det ansvar? Den magt, du har, hvordan forvalter du den? Lige præcis, kan man sige, den ældre kvinde og den yngre mand. Rent filmhistorisk, så er det jo en historie, der er blevet fortalt rigtig mange gange, men den bliver tit fortalt i en romantiseret form, hvor man ligesom... hvor at man dyrker ideen om, at det er, at der er et opdragelsesforhold, at den ældre kvinde opdrager den unge mand, eller lærer ham om livet igennem blandt andet sex, og også almen dannelse, er der jo også en del film, der handler om. Altså, og man kan sige, at vi havde et ønske om at lave en film, hvor vi tager det lige så alvorligt, hvor man tager dilemmaerne mellem karaktererne lige så alvorligt, som man ville gøre, hvis kønnene var omvendt. Fordi det var en film, vi selv, og et tema, vi selv var nysgerrige på. Sådan, hvorfor er det, at det er sværere for os at fælde umiddelbart dom over den ældre kvinde og den yngre mand, når det er så nemt for os at fælde dom over den ældre mand og den yngre kvinde. Altså ikke over en bred kamp, fordi der findes selvfølgelig ligeværdige forhold i begge lejre, men stedfaren og steddatteren for eksempel. Den relation tror jeg, at de fleste mennesker har et meget kontant forhold til, at det er forkert. Og når kønnene bliver vendt om, som vi har gjort her, så bliver det en lille smule mere kompliceret og fælde dom. Og det er et spændende sted for os at være som filmskaber. Vi er i mange af de ting, vi sidder med, drevet af en stor nysgerrighed på ting, vi ikke forstår. Karakterer, vi ikke forstår. Valg, folk træffer, som vi ikke forstår. Så en stor del af vores metode er at prøve at forstå. Så det er faktisk sådan, vi arbejder med mange af vores projekter, at vi simpelthen stiller os selv over for noget, det er uforståeligt, og arbejder os ind i det, indtil vi befinder os et sted, hvor vi faktisk kan til en eller anden grad leve os ind i de karakterer, der har truffet nogle valg eller foretaget sig nogle handlinger, som vi til at begynde med har været fuldstændig uforstående overfor. Ja. Det er en slags metode. Ja. Faktisk. Ja, og så har vi også snakket, og i relation til det, altså har vi jo også, og det var vi jo også i vores første film, Lang historie kort, selvom det er en helt anden genre, altså fuldstændig sådan opslugt af kontroltabet. Altså karakterer, der oplever et kontroltab, et slip. Og det kan se ud på mange forskellige måder. Altså det kan både være komedie, men det kan også være drama, som det her er. Men inde i hjertet er der helt klart det, som du siger, ønsket om at ville forstå, og for derigennem også at forbinde os til verden. Vi har jo brug for gennem kunst at blive konfronteret med alt det, vi er bange for, og alt det, vi frygter, og også alt det, vi håber på, og udspille de scenarier igennem kunst. Og det giver jo forhåbentlig en forståelse for mennesker, som man måske ellers ville have en tendens til bare at dømme og skille sig væk fra. Kan man forhåbentlig gennem kunsten leve sig ind i deres situation i stedet for i en eller anden grad. Ja. Håber vi. Ja. Rent teknisk arbejdede vi rigtig meget med, at der er en transition i filmen, så man har ligesom et forløb, som fra starten af er, kan man sige, en lille smule distant,
Og langsomt så kryber vi i takt med, at karaktererne knytter sig til hinanden, altså Trine Dyrholms karakter Anne og Gustav Linds karakter Gustav. I takt med, at de nærmer sig hinanden, så rykker kameraet også gradvist tættere ind på aksen, kan man sige, at det der sker. Det var en af de ting, vi arbejdede rigtig meget med. Og så arbejdede vi også meget med at skabe en visualitet, hvor at vi ikke fortæller publikum, hvad de skal tænke. Og det er sindssygt. Det er en meget, meget svær disciplin, og jeg følte virkelig, at vi gik på sådan en knivsæg, også i klip, fordi vi engang imellem fik lavet nogle ting, som på en eller anden måde gjorde, at folk fortolkede scenerne på en bestemt måde, og det var vores drøm at ligesom være åbne, og turde skabe rum til fortolkning. Så det er jo sindssygt meget med musikalsk også, altså at vi for eksempel ikke havde melodier, fordi noget, der virkelig forfører og kan manipulere et publikum et bestemt sted hen, det er jo det der med, hvis man har meget specifikke melodiske stykker. Og det kommer meget sent i filmen. Så i starten arbejdede vi meget med lydflader og stemninger og brugt ligesom dyrelyde i filmen, fordi naturen også fylder enormt meget i filmen. Og det var ligesom vores måde at udforske hele det dyriske i Annes karakter på, og hendes handlinger, synes jeg også har sådan en animalsk kvalitet. Det er jo også en film, hvor man har skulle skrue på meget få knapper i arbejdet med filmen, før man ændrer folks opfattelse af den meget markant. Ja. Og derfor har det også været det har jo været lige så spændende for os. Altså, det er jo også et eksperiment for os at se, hvad kan vi få folk til at gå med på. Og det er jo ikke noget, man kan, som mig at sige, det er jo ikke noget, man kan vide sig sikker på forhånd, om det projekt lykkes. Mm-hmm. Kan vi få folk til overhovedet at gå ind i den her kvindelige karakters historie. Og det har været, synes jeg, lidt overraskende at se, hvor mange der faktisk har været i stand til at leve sig helt ind i hendes karakter, selvom det, hun foretager sig, ikke bare er juridisk kriminel, men også altså, på et menneskeligt plan og moralsk plan fuldstændig forkert, synes jeg personligt. Yeah, ikke? Yeah. Så har folk jo investeret mange steder sig selv ind i hendes karakter og hæppet på hende ret langt. Det synes jeg har været, jeg ved ikke, om det har været overraskende, for det er jo det, vi også har håbet på til en del, men det har været fascinerende at se, at det kunne lade sig gøre. Ja, så synes jeg, der har været en ting, som har været en stor oplevelse for os alle sammen, tror jeg, det er møde med publikum, altså både i Danmark, men også i udlandet. Jeg har fået fortalt rigtig mange familiehemmeligheder, sådan umiddelbart efter filmen er slut, og så står man i en eller anden biograffoyer og taler med nogen, og så som regel til aller sidst, lige inden at arrangørerne er ved at lukke stedet ned, så kommer der en eller anden og fortæller en noget om deres egen familie, om nogle oplevelser, de selv har haft, eller om noget, de har bevidnet, som de ikke har reageret på. Og det er jo skønheden ved vores job. Der er jo den tid, filmen tager, og det folk oplever, mens de ser filmen. Men der er jo også det efterarbejde, der foregår i publikum bagefter. Og hvis man får mulighed for at opleve det, som vi har gjort her, så er man en meget glad filmskaber. Måden at gå til kvindelig karakter på, i den tid, de film er lavet, er ret unik. Det er nogle meget, meget komplekse kvinder med nogle meget komplekse problemstillinger. Altså, det er jo hekse og utro kvinder og kvinder i synd og med store dilemmaer og stor tvivl og et stort åndsliv. Så jeg synes, det er meget inspirerende at se hans film. De tåler klart et gensyn. Jeg vil sige, det er også en af de ting, vi selv taler om, når vi arbejder på at udvikle idéer, altså det der med at finde ind til det mytologiske. Altså der er jo ligesom sådan, vi har en idé om, vi gerne vil lave et eller andet, og så arbejder vi med den over en periode. Men noget, som hjælper os rigtig meget, det er at prøve at finde ind til det mytologiske i den her historie. Hvad er det almengyldige? Og det kan både være noget mytologisk, det kan også være et bibelsk tema, men det hjælper os til sådan på en eller anden måde at finde ind til, hvad handler historien i virkeligheden om? Altså hvis man stripper den for alt, hvad handler den så om? Og det er jo og sådan hele de mytologiske dilemmaer og
sådan den tragedien, altså den græske tragedie, er jo også noget, som Dreyer har i sin måde at fortælle på, og de film, han har valgt at lave, eller har fået mulighed for at lave. Det tror jeg ikke altid, det har været helt nemt for ham.